Ja. Men det er lige... Ja. Må jeg få et kort, så skal gå ned igen? Ja. Jojo? Ja, må jeg finde autograf her? Jo. Hvad hedder du? R-U-S eller en dag? U-S. R-U-S. Man kan ikke lide at se det, vel? Man kan ikke lide at se det, kan man det? Nej. Altså, det var herovre i Kulturbogen, jeg har ikke tid til at sælge den. Og korten og autografer i den her kø, uden den kø der. Okay? Ikke stoppe hinanden.